have et par tip til, hvordan man kan undgå at få mange tomme billeder på sit vildkammer i under foråret, er det typisk der, man vil opleve, at der kan komme mange ekstra tomme billeder på sit vildkammer. Og det har den årsag, at kameraet reagerer på en kombination mellem varme og bevægelse. Og under foråret, hvor bladene begynder at springe ud, så vil sollyset begynde at kaste sig ned imellem grenene, og kameraet vil tro, nu er der noget varme foran, nu skal den til at tage billeder, og så skal den bevæge sig, så begynder den at sætte i gang. Og det oplever man typisk her under foråret, fordi dels så står solen lavt på himlen, så det man skal undgå, det er at sætte træet inde langs en stamme, hvor solen kan begynde at kaste nogle solstråler ned igennem nogle blade, når de begynder at springe ud. Alternativt er, at man vender det mod nord, således man ikke får sollys direkte ind i kameraet. Og det, man helt sikkert skal undgå, det er at stille kameraet sådan imod øst-vest, fordi solen står forholdsvis lavt stadigvæk i foråret, og den vil begynde at sende solstråler ind mod kameraet. Kameraet tror, at der er noget varme foran, og nu skal den til at begynde at tage nogle billeder. Og så skal der bare nogle få bevægelser til, og så begynder kameraet at tage billederne. Så forslaget, så vidt muligt, vend det mod nord, pege en lille smule nedad, så man ikke får solstrålerne direkte ind i, eller helt undgå også at sætte dem ind under en stamme, hvor du har mange lavt hængende grene nedover. Når de begynder at springe ud med bladene, så begynder det at give den udfordring med, at kameraet kan komme til at tage billeder sådan uprovokeret. Men knæk og bræk derude, og tak fordi I kiggede med.